Hvad hedder det? Og der er altså så et langt digt til det. Til de her billeder, eller den her collage, kan man sige. Og den handlede nok et eller andet sted om det fænomen, at revolutionen altid har en tilbøjelighed til at æde sine egne børn. Og det var egentlig også en af grundene til, at jeg i sin tid tog til Polen. Det var efter, at jeg var arbejdet. Jeg var Indien og alt det der, i 71 og 72, så havde vi så EU-valget, så flyttede jeg så til Norge, fordi jeg gad ikke bo i det her Tyskland længere. Det var dengang, man var fanatiker. Det her det er Jacob Haugaard. Så det kom tilbage til alle de rejser der, så var jeg med til at starte et nyt politisk parti, efter at blive led ved alle anden politiklort der. Så dannede vi et parti, der hed Bevidste Arbejdssky Elementer. Og hvor vi tog sjov i en række lange årrække, lavede plakater af Jan Haugaard og Jakob og mig og Poul Schmidt og Bunsen var også lidt med i starten. Med medvind på cykelstierne og gøre fregatten Jylland kampklar. Og erklære Tyskland krig og alle mulige åndssvage Nutella i rationerne til soldaterne, så de kunne smøre sig ind i Nutella i stedet for camouflagemaling, så kunne de slække hinanden rene, og så betyder det ikke møde hinanden. At de så sådan slække hinanden hoved rene. Så det var helt så meget, når det var ikke ret stalinistisk eller seriøst. Det var faktisk noget værre pjat, ikke? I 94, der fik vi fandme idioten i Folketinget, for det ikke skulle være løgn. Der har vi så Svend Trøst. Og der er en anden inspiration, det er ham, der hænger der. Der er det så spejling. Det er jo det gode ved trafik. Det var meget, altså en af mine store inspirationskilder, udover Axel Jørgensen og Palle Nielsen og alle mulige andre gode, og ikke mindst de polske grafikere, det er tegneserier. Og det har jeg virkelig stjålet fra Prins Valiant. Og der var en udstilling i Randers, på Randers Kunstmuseum på et tidspunkt, hvor jeg lavede brugte det tryk der som plakat. Og det er Svend Trøst, der kaster broen. Niels Ebbesen, at det skal ind og hovedet af den kuldede greve, der kommer de jo galopperende afsted der. Den kuldede greves hoved sidder der, og tyskerne er i form af de 4 ryttere. Apokalypsen, nemlig Albrecht Dürer. Det er også tyveri. Så jeg stjæler med ham og ben alle, jeg bliver meget inspireret af andres værker. Og så bruger jeg det som på min egen måde, eller har gjort det dengang. Den her, den var fra 79. Og der var sådan en uges temaudstilling omkring Niels Ebbesen. Det var Per Kramer, der faktisk tog initiativ til den, så vidt jeg husker. Og det er så der, hvor Niels Ebbesen, han spørger, I kender historien måske, hvor de skal ind og slagte den kuldede greve, ikke? Kongen har spillet hele lortet væk, og de sidder der. Og så rider de så ind, og så inden de skal krydse Randerså, så spørger Niels Ebbesen, eller siger til sine folk, at hvis der er nogen, der ikke tør tage med ind, skal de bare blive at vente her på den anden side af broen. Og alle tør godt lige undtagen den liden Svend Trøst, han tør ikke, så han bliver stående ved broen. Og så går de ind og gør det arbejde, de nu har besluttet sig til at gøre, og leger sådan ISIS og hugger hovedet af manden og sætter dem på en pæl, ikke? Og så galopperer afsted de terrorister med hans hoved på lansen. Og så da tyskerne kommer efter, der står den lille Svend Trøst og cutter snorene, der holder broen, og broen styrter i Randers Å, og dermed bliver kujonen en helt. Og det synes jeg er et enormt fascinerende tema, det der med, at det egentlig meget ofte dem, som er kujoner, der ender med at blive helte meget ofte, og meget tit går man fejl af hinanden, og man skal ikke skue hunden på hårene og alt det der. Jeg husker, at vi rejste til Indien, de der sådan store, stærke macho-gutter der, der tænkte, at kunne klare alt. Det var det, vi måtte sende hjem med fly med nervesammenbrud, fordi de ikke kunne klare sig for at ligge og dø på gaderne. Og små følsomme hulekendte kunstnere. Så meget. Og jeg tror, at vi selv går i skånerne, at man skulle til at skrive over lige og folk, der døde og pestramte og alt det der. Jeg tror, du har stadigvæk nogle af de tegninger, jeg lavede. De ligger hjemme hos dig nu. Flimlet. Du må hellere komme hjem og se på dem. Ja, det kunne være sjovt. Efter hos Annette i 71.
Du kom ned til Svendborg, altså Ollerup. Fordi du ville stykke på akademiet. Det er rigtigt, ja. Og så sad vi 2 dage og skar perspektiver. Og så tog du til København med de bedste. Ja, og så forsøgte jeg at komme ind på Kunstakademiet. Og det ville så ikke have dig, så forærede du alle billederne. De gode billeder til en eller anden pige, du tilfældigvis havde regnet ind i. Ja. Og så resten, de ligger hjemme hos mig. Det kunne jeg lige passe på, og det gør vi den dag her. Så ved jeg, at de gode her. Men i hvert fald så, jamen det er også det, der er styrt det eneste liv altid. Det er jo de der kvinder der, ikke? Det er jo ikke kunst, alt det pjat, det kan jeg ikke. Det er jo den eneste chance for små grimme mænd, som er her for at møde nogle søde piger, det er at lege kunstner, ikke? Det er skadeligt, sgu ikke. Så, hvad hedder det? Det er den firebrystede ulvinden fra Rom, kalder jeg. Den har jeg også lavet som en autosmykning en gang hørt. Og det grafikken ligesom har ført til, eller linoleumsnittet, skyggen, aftrykket, stemplet, den der, ikke? Den har jeg så brugt i skulpturen også. Af alle de der strukturer, der er sådan, jeg tror, der er nok i Frank der, Frankie Boy, han er måske også havnearbejder, han er nok brugt sig ihjel nu. Jeg står med fisken, har 3 arme, at der tror jeg også, at altså sådan en kunstner som Arthur Jørgensen har betydet enormt meget for os, Palle Nielsen. Altså uden sammenligning i øvrigt selvfølgelig, men at det er et udtryk, og den der spænding, som på en eller anden måde har optaget. Vi kan se, der er hovedet af ham, Harley Flanagan, der hænger derovre. Som jeg har klippet ind, så er Maria i midten, og hun er også derude til venstre. Min kone, derværende. Og det er... Hans, nu siger du har klippet dem ind, det vil så sige, at du... Jeg har bare taget en hel masse tryk, og så har jeg taget Rebo-kameraen dengang, og så kørt dem om ned, og så klippet dem, og så lige dem sammen. Lige. Og det der kan man jo lave det på computer, ikke? Så det der lavede jeg... Jeg kan ikke huske, hvor fanden. Det var det, vi havde værksted meget, så det er mange år siden. Det var jo lavet til folkeskolen, det vidt jeg regner. Ja. Bladet folkeskolen. Og så har jeg også brugt dem som hvad hedder det... Så bruger jeg dem som, hvad hedder det, til udsmykning og sådan noget. I Nyborg for eksempel lavede jeg nogle gange taget rundt på skoler og lavet sådan nogle low budget udsmykninger, ikke? Og der gør jeg jo bare sådan her, du ser det, som jeg tør. Men der kan man jo sige, så er det jo bare sådan, jeg siger,